Jeg har oplevet, at folk har spurgt for det første, om jeg var en dreng eller en pige. Utallige gange. Og så også, hvis jeg ikke ville svare på, om jeg var en dreng eller en pige. Men altså, hvad for et køn? Altså, har du en pik eller en fitte? Og sådan, det vil de virkelig gerne vide. Og så er jeg sådan, hvorfor vil du vide, at det er mega nederen at spørge om, og du er mega ulækker, og du behøver ikke at vide, hvad der foregår i de her arealer. Cis-kønnet, når du føler dig som det køn, du er tildelt med ved fødslen. Det vil sige, at du føler dig som det køn, som du har et kønsorgan, der matcher til inden for den biologiske ramme. Det er fordi, at jeg vil rigtig gerne være en dreng. Bare. Hvad? Ja, jeg vil gerne være en dreng. Jeg føler mig forkert. Oh my god, jeg vil altså have en storesøster, ikke en storebror. Estella, Stille. Vi snakker Nu lige. vær Estella, du er så irriterende. Men så Estella, God. vi snakker lige sammen, din mor og jeg. 2 sekunder. At være transkønnet vil sige, at man er blevet født som et andet køn udenpå, end det man ligesom føler sig indeni. Så man er et andet køn, end man ligesom hvad ens kønsorganer ligesom siger. Og så kan man så få lavet det om, så det passer mind and body. Rigtig vigtigt. Lad være med at gå ud fra, at når man er transkønnet, at man har været et andet køn. Hvordan var det at være kvinde, og kan din familie huske dengang, du var pige? Og sådan, hvor må det være forfærdeligt, at du er født som pige, og nu er du bare blevet en mand, fordi det har du lyst til. Sådan, det er offensive at sige sådan nogle ting, fordi at det er ikke noget, man har lyst til, når man er transkønnet. Det er noget, man er, når man føler sig som. Jeg er selvfølgelig ikke den, der kan sige, hvordan det er at være transkønnet, eller non-binær, eller alt muligt andet. Det har det bare været hørt. Og jeg kan godt sætte mig ind i, at det må være virkelig irriterende, og derfor er jeg også selv opmærksom på, at jeg ikke kommer med de her udtalelser. Vi har jo alle sammen forskellige lyster, og nogen tænder vildt på at give blowjob. I snakker ligesom om, vi kun boller sådan med det andet køn. Som om det sådan kun er mand og dame, der er sammen. Det er sådan lidt nederen at høre på egentlig. Og sådan lidt som om, vi kun skal bolle, hvis vi er forelskede, ikke? Queer-feminisme. Queer-feminister de går ind for, at kønnet det er en social konstruktion, og de inkluderer transkvinder i den feministiske kamp, og går imod det patriarkalske og heteronormative samfund. Jeg vil selv definere mig som queer-feminist. Jeg synes, det er et passende ord at bruge. Jeg bruger queer om mig selv meget. Hvis jeg ikke lige... Også hvis jeg nogle gange er i tvivl om sådan min egen identitet, eller min egen seksualitet, så er det her min rock. My rock word, så er jeg bare queer. Non-binær, når man identificerer sig med et køn, som ligger imellem mand og kvinde, eller måske et helt andet sted, men i hvert fald ikke noget, som man sådan kan betegne bare kasseagtigt som mand og kvinde. I det heteronormative, i det binære kønssystem, så er der en mand og en kvinde, og alle dem, der ikke går ind for, at der er de her 2 ting, ser måske sig selv som at være non-binær. Man kan selvfølgelig også ikke gå ind for det binære kønssystem og være enten mand eller kvinde, selvfølgelig. Her på det sidste er der flere, der ligesom har åbnet øjnene for det, eller er begyndt at se sig selv som en non-binær person, fordi de ikke bryder sig om de kønsroller, de bliver sat i. Så er det måske bare rarere at være en person, i stedet for at skulle være noget ud for det køn, man er. Altså er man ikke bare et menneske, kan man ikke bare være, som man er? Behøver man at kalde sig selv, kalde alle andre for alle mulige navne? Der er jo helt vildt mange, der kigger på hende, og så bliver det jo så, hele deres verdensforståelse bliver fuldstændig blurry, ikke? Og sådan, hvad er min forestilling så om at være en dreng eller en pige, når jeg kigger på dig? Fordi jeg kan ikke finde ud af, hvilken boks jeg skal sætte dig i. Men man har jo en masse kasser i sit hoved, som man gerne vil putte folk i hele tiden. Så skal man bare lige lære, at det skal man lade være med, og man skal i hvert fald holde det for sig selv, når det handler om de her kønsspørgsmål og sådan. Man skal i hvert fald lige tænke over, om det overhovedet rager en, og hvorfor man har brug for at vide det, fordi at, vil du se mig anderledes, hvis jeg var en dreng, eller hvis jeg var en pige, eller hvis jeg var non-binær, eller hvis jeg var gift med 28 mænd på en gang. Altså det er none of your business, måske, ikke?